Første gang jeg mødte dig, der diskuterede vi de her reenactments, som jeg netop lige havde set, videodokumenteret på Galleri Kirchhoff Contemporary. Jeg så ikke de egentlige reenactments. Og dengang der var jeg meget nysgerrig. Hvorfor? Du var meget kritisk. Ja, jeg var også kritisk. Jeg tænkte på, hvorfor du egentlig lavede andre folks værker, og hvorfor du lavede kunst om kunst. Ja, altså det... Ja, altså du var meget kritisk, og det var en heftig diskussion, og derfor er det måske derfor, vi ligger her i dag. Faktisk, du sagde faktisk, nu citerer jeg dig direkte, du sagde, at den form for kunst, der ligesom bare citerer sig selv, var uopfindsomt og uinteressant. Og du sagde faktisk, at det er samtidskunst, der har the head up its ass. Ja, det er korrekt, jeg har brugt den formulering. Det vil sige, at når kunsten ligesom bare taler til sin egen indre kreds, så er den bare for... Ja, det bliver bare for selvbevidst og lidt for akademisk og sådan. Og jeg havde virkelig lyst til at forklare dig, at det var ikke kun den slags kunst, jeg lavede. Og det, og det gjorde vi så. Vi snakkede meget om det. Ja, du men jeg synes jo faktisk, at det var det, jeg prøvede på at forklare dig, at jeg prøvede på at gøre den akademiske kunst, eller det ved jeg ikke, om det er den første intention, men en af mine intentioner var ligesom at gøre den akademiske kunst for mere sådan almen tilgængeligt. Ja, okay. Og det er så faktisk et af de spørgsmål, vi skal diskutere her i dag, om den akademiske kunst er for akademisk, om den kan gøres almen osv. Der er en række spørgsmål, som vi skal igennem. Jeg kan lige vende tilbage til den her metafor, jeg brugte, da bølgerne gik højt, at have hovedet op i sin egen numse. Jeg brugte den, fordi jeg synes, det var en god metafor for en kunst, der ikke blot måske er selvbevidst, men også tenderer det selvoptaget. Og jeg tænkte, at når man laver reenactments, så laver man kunst for fagfolk, så laver man kunst for kunsthistorikere. Og jeg følte mig, da jeg så de her reenactments, der følte jeg mig som målgruppen. Jeg følte mig nærmest som et target. Jeg havde den her fornemmelse af, at det var lavet til mig. Og jeg kan forstå, at sådan var der også andre, der havde det, og der var mange, der havde det fint med det. Og det gik ikke lang tid, før man begyndte det gik ret kort tid, før man faktisk begyndte at undervise i reenactments, og også dine reenactments på universitetet. Og du begyndte at blive inviteret med på diverse udstillinger på institutionerne, blandt andet den her på U-Turn, hvor du så også skulle lave reenactments. Og så tænkte jeg, at det var hvordan kunne det være? Og så tænkte jeg, måske var det fordi, at du giver kunsthistorikere og fagfolk en eksistensberettigelse på et tidspunkt, hvor de er lidt på glat is, fordi kunst skal være hvad som helst, og kan laves af hvem som helst. Og derfor er man meget i tvivl om, hvad der er kunst. Og så tænkte jeg, kan andre folk overhovedet være med her? Jeg synes, at kunst skal opleves på mange niveauer, og det er ligesom også det, jeg prøver på, det jeg gør med den måde, jeg arbejder med min kunst på. At altså, alle kan ligesom komme ind i det, uden at vide noget om, hvad kunst er, og få en oplevelse ud af det, eller få et eller andet ud af det, og at jeg rammer dem på et eller andet niveau. Og selvfølgelig, altså, folk, der ikke er kunsthistorikere, eller bare kommer udefra, de har jo en anden måde at opleve det på, frem for et... Kan du nævne eksempler på folk, der ikke er fagfolk, der har... der er faktisk tit børn, der er med, eller oplever de her performances, jeg laver. Og altså, hvis man kan få et barn til at holde kæft i 3 timer, så tror jeg, at de får et eller andet ud af det. Altså, det er faktisk meget godt parameter, børn. Altså, fordi at de har sådan en umiddelbar reaktion, og altså den feedback, de giver, den er sådan rimelig ærlig. Ja. Så hvis, det lyder overbevisende. Jeg var faktisk det er sådan cirka det modsatte af
fagfolk. Jeg tror, det er fint. Altså, så tænker jeg, at der måske alligevel er et problem, der melder sig. Og det er det, som visse fagfolk har kaldt for Mona Lisa-problemet. At alle synes, at Mona Lisa er fantastisk, men af vidt forskellige grunde. Og der er dem, der forstår referencerne i din kunst, og de har en oplevelse, og den er anderledes end dem, der ikke forstår referencerne i din kunst. Og jeg tænker på, at i dine reenactments, der fornemmer man nærmest, dine reenactments er nærmest endnu et eksempel på, hvordan kunstverdenen blot er et univers for sig. Det ved jeg ikke. Altså, jeg arbejder, som sagt, ikke kun med det teoretiske. Det gør jeg også, fordi jeg er jo nødt til at vide, hvad det er, jeg skal genopføre. Ikke? Og jeg bliver nødt til at selvfølgelig lave research på det, men jeg synes også, at folk får en rummelig og en meget fysisk oplevelse. Eller det er i hvert fald, jeg får det i hvert fald selv, men den feedback, jeg får, det er ligesom også, at folk ligesom, ja, de får en fysisk oplevelse af det også. Altså den tilstedeværelse, der er, når tingene foregår live, er anderledes. Og det er måske der, jeg måske kan på en eller anden måde fange folk, der ikke kender noget til de her performances. Jeg gør det jo, fordi jeg synes, det er nogle fantastiske værker, men ja, og det, men også af mange andre grunde. Jeg ved ikke, om det er lige det, vi skal komme ind på nu. Altså. Nej. Men jeg har ikke noget problem med, at det der Mona Lisa-syndrom overhovedet. Altså, det må folk ligesom selv rode med. Ja. Ja, du har også nogle gange sagt til mig, at det jo egentlig er lidt ligesom hvis man går i teatret, altså. Ja, altså hvis man, altså for eksempel hvis jeg går ind og ser noget danseteater, som jeg ikke ved overhovedet noget om, og jeg har ikke den referenceramme, der skal til i forhold til en danser eller en koreograf, eller en, der bare altså er i det miljø. Men jeg kan jo godt opleve det på et niveau, og de oplever det sikkert på, eller de oplever det helt klart på nogle andre niveauer, og får alle lagene med, hvilket jeg ikke gør. Altså. Ja. Men sådan hænger det sammen. Altså sådan, ja. Det skal jo ikke udelukke, at man laver den kunst, man gør. Nej. Altså man kan jo ikke være ansvarlig for, ligesom, hvad andre folk tænker, når man laver sin kunst. Eller men så vil jeg så sige, at dine reenactments, og nu trækker jeg den lidt ud af dig, men dine reenactments, det er ikke det samme som at gå i teatret. Fordi at i dine reenactments, der er selv den referenceramme, som gør måske en teateroplevelse så meget desto bedre, den er ikke længere bare en ramme omkring værket, som man supplerer værket med. Den referenceramme er selve indholdet i det, du laver. Det vil sige, at for eksempel en referenceramme bruger man til at perspektivere et værk og komme vidt omkring og forstå, hvorfor det lille værk er interessant. Men i dit værk, der er perspektivering af værket, selve værket. Og det vil sige, at referencerne i din kunst er kunstnerens materiale. Og det er noget, jeg lige vil holde fast i, fordi at jeg synes, det er vigtigt, ikke blot i forbindelse med din kunst, men også i forbindelse med samtidskunsten generelt. Antallet af referencer i kunsten er accelereret over de sidste år, og jeg har netop lige stødt på for nogle dage siden en artikel i et tysk kunstmagasin, som handlede om noget, de kaldte for referentialism. Nu læste jeg artiklen på engelsk. De forklarede, at det var en isme, men det var også, men det var ikke bare én strømning i samtidskunsten. Det var nærmest hele samtidskunst, de talte om. Altså, at samtidskunst er defineret ved en masse referencer. Og der er en fransk sociolog, Bourdieu, han talte allerede for 15 år siden om alle de referencer, der var i kunsten. Og han talte om det som en fremadskridende proces, der var stadig flere referencer i kunsten. Og han sagde, at hver en gestus, hver en handling, hver en manifestation er i dag en slags henvisninger inden for et lille, lukket miljø af folk.
Og denne indforståethed, og nu kommer vi til det, jeg synes er problemet, denne indforståethed udelukker den uindvidede, den profane, sagde han, som altid går glip af det essentielle. Og den her lukken sig om sig selv, det er også det, man inden for samtidskunsten kalder for selvbevidsthed. Kunstneren udviser selvbevidsthed. Og på YouTube, der har man for eksempel det, man kalder for en metaudstilling, hvor udstillingen handler om udstillingen, så hvis man holder ordet meta-udstilling fast på, hvad det egentlig betyder. Og man har også en masse artist talks. Artist talks bliver stadig mere og mere populære, og det er sikkert også noget, du har mærket. Ja, jeg skal også lave en i morgen. Ja, efter du har lavet en uden dig, ja. Ja. Og de her artist talks, det er sådan ligesom et forsøg på at hive den her selvbevidsthed ud af kunstneren, som man har så svært ved at få øje på. Og så man kan sige, der er sådan en udvikling, hvor kunsten lukker sig mere og mere om sig selv. Det er en historisk udvikling, men samtidig så er der også en af grunden til, at du arbejder med det, kan jeg forstå. Det er også, at dit arbejde med referencer hænger sammen med dit arbejde med roller. Og det er en del af din egen kunstneriske udvikling som sådan, at arbejde med referencer. Altså jeg har faktisk siden jeg startede med at lave kunst, været meget optaget af identitet, og jeg har arbejdet på den måde med identitet, at jeg sådan har sat mig selv ind i forskellige roller. Og da jeg begyndte at arbejde med performances, altså begyndte jeg med den format, at jeg begyndte at synge og skrive mine egne sange og få komponeret musik til og iklæde mig i en slags kostyme, som jeg kalder sådan nogle bærbare scenografier, hvor de der rekvisitter, den metode, jeg sådan startede med at lave performance. Og for eksempel den første, jeg lavede, der var jeg klædt ud som en Hawaii-pige. Og sang om race. Absolut Exotic, hvor jeg var sang om racediskrimination mellem indvandrere og alt sådan noget, ikke? Og så efterfølgende år i 2006 lavede jeg en udstilling i X-rummet på Statens Museum for Kunst, som jeg kaldte Ego Show. Og der var var jeg klædt ud i en anden kostume, og der var jeg. Altså mine inspirationskilder var aldrig kommet faktisk fra kunstens verden. Jeg var mere inspireret af sådan nogle diva-typer fra 30'erne og 40'erne, som Josephine Baker og Marlene Dietrich og i den stil. Men efter at have arbejdet kort med performance, den der live performance, eller det ligger i ordet, det er performance, det er live, begyndte jeg faktisk at interessere mig også for performance-historien, for den er ret kort i forhold til for eksempel maleriets historie. Og det begyndte at læse ret meget om det og fik ideen til at lave reenactments, og jeg synes faktisk, det er sådan en meget naturlig udvikling af de der skiftende roller. Så var jeg en Hawaii-pige, så var jeg en eller anden diva, der lignede Marlene Dietrich eller whatever. Så begyndte jeg at skifte rollerne ud som Yoko Ono eller Yves Klein eller alle de folk, jeg nu genopfører. Så jeg ser det egentlig som en naturlig del af min udvikling. Okay, så man kan sige, at din leg med referencer knytter an til en leg med roller. Men normalt, når man citerer folk og refererer til folk, altså andre kunstnere, så hylder man dem også indirekte. I det man henviser til dem og refererer til dem, så går de hen og bliver en slags urokkelig reference. Og deres status i kunsthistorien cementeres. Men både dem, der citeres, og dem, der citerer, de kan jo blive en del af kunsthistorien ved at spille det her spil. Er det også grunden til, at du arbejder med reenactments? At du vil være en del af kunsthistorien? Spørger jeg dig direkte om. Tja, det er et godt spørgsmål.